Se, vi skal snakke om lykken. En banalitet som lykken. Nu er der taget jeres partner med. Ja, der bruger vi lige et halvt minut på at finde ud af, hvem af jer skal gå hjem. Ja. Jeg har skrevet en bog. 448 sider. Der er noget for pengene. 1,5 kilo. Forlaget har skrevet et eller andet sted, at man skal være lidt varsom, hvis man er en kvinde ved at læse den, mens man skal sove. For hvis man taber den, så risikerer man at blive slået ihjel. Det er ikke så godt. Enagrammet dræber. Der er 3 typer. Der er i hvert fald 3 slags mennesker. Og det er fordi, jeg synes, at det er forkert at sige typerne først, fordi jeg synes, instinkterne er vigtigere. Det er instinkterne, der bestemmer, om du kan blive glad, om du kan blive tilfreds, om du kan blive lykkelig. Så fik vi lige delt salen ind. I kan blive lykkelige. I må nøjes med at blive glade herovre. I kan så sidde og være lidt selvfede her i midten. Og de 3 slags mennesker, de findes så i 9 forskellige måder at få fat i det der lykke på. Der sidder en eller anden deroppe et eller andet sted. Jeg kalder ham Galla, fordi så kan vi lade være med at træde nogle år til hende, så kan vi slå Gud og alle sammen. Men på et tidspunkt, så lader han hende være deromme. Så har han sådan 2 sæt af sådan nogle fjer, der sidder heromme. De er ikke så lange. Og dem kan han sådan noget med dem. Sådan noget vippe op og noget og sige lyde. Og det kan hun kraftedeme ikke stå for. Så lige der, så laver der bare sådan en kortslutning på alle 12 cylinder inde i hende, hvor hun tænker, okay, så får han en flyvetur. De er intimitetsjunkier, de her. Det her instinkt, de kan ikke få intimitet og nærhed nok. Så sådan noget med at ligge i ske. Jeg sover i ske. Her sidder redebyggerne allerede og begynder at tænke, hold nu kæft, det er godt, jeg ikke har havnet sammen med sådan en. Der skal ikke nogen, der skal ligge og svede på mig. For slet ikke at tale om den der arm, man ikke kan bruge de 2 første timer næste morgen, så er helt død. Så kan man ligge og indånde noget brugt ilt hele natten. Og ligge i ske for redebygger, det er en baghylder, der er væltet. Og det skal den ikke. Det der med høje hæle, selvom jeg er en kvinde, det er ikke noget rigtig hit, fordi der kommer et flag, når man prøver at påføre sig de der stylter, der ligesom hedder, hey, hvis vi skal flygte på brosten, så er det der ikke smart. Det spiller sgu ikke. Home is where the bra comes off. Ja, yeah, var der en, der sagde. Og hver gang der er en i så stort sammen, der gør det, så ser jeg altid sådan lidt, når de kommer ind ad døren, sådan, boom! Så er den væk. Velcro. Bare de lige lange, så er det i orden. I denne her energi, der kan jeg forbinde mig om det, som på amerikansk kaldes non-transactional data. På dansk betyder det pisse lige meget information. Elsker du ham eller hende? Ja, ja. Tak skal I have!